Velkommen til Aarhus fra A til AA, podcasten, hvor vi ligesom Aarhus Byråd siden 27. oktober 2010 ikke længere anerkender Bolleo eller resten af retskrivningsreformen fra 1948, og hvor vi snakker om Aarhus' særlige begivenheder, steder og oplevelser. Jeg er jeres vært Daniel Dyrendal Rosenlund Wikstrøm, og med mig i studiet har jeg min medvært Rose Hallmann. Rose, en af de gyldne regler inden for podcasting, det er, at man ikke bør snakke om nuværende begivenheder, såsom for eksempel vejret, fordi man aldrig helt kan vide, hvornår folk de lytter med på ens podcast. Ja, tak til alle vores lyttere, som lytter med, hvornår de end gør. Men ja, det er korrekt. Næsten altid er det en dårlig idé at snakke om aktuelle begivenheder i et ikke-live-medie, såsom podcast. Nemlig, helt rigtigt. Men jeg har tænkt mig at bryde den regel. Fordi vi bevæger os lige så stille og roligt hen mod sommeren. Og allerede nu har vi fået en del gode, varme dage, hvor man har kunne sidde ude og spise, gå i shorts, eller opdage, at ens solcremes holdbarhedstid er 12 måneder, og man åbner den sidste juni. Vi undskylder til de af vores lyttere, som ikke pt, ligesom vi er midt-slut maj, og stille bevæger sig hen imod sommeren. Jeg undskylder til ingen. Folk må stoppe med at leve i nuet og efter deres egne tidsplaner, og hvad de nu ellers vil, og i stedet for at leve efter programplanerne. Men nu hvor solen endelig er begyndt at vise sig lidt mere, og temperaturen stiger, så begynder man også lige så stille og roligt at lede efter steder, man kan både nyde solen, men også køle lidt ned. Og her i Aarhus, der betyder det, at folk de begynder at snakke om at tage ud på den permanente. Rose, kendte du til den permanente søbadeanstalt, før du flyttede til Aarhus? Ja, altså, jeg havde da hørt lidt om det i hvert fald. Nå, ja, okay. Ja, ikke mig. Det eneste permanente, jeg kendte til, var Lev Trotskijs marxistisk teori omkring den permanente revolution. Måske ikke helt så relevant for Aarhus eller overhovedet aarhusianere. Nej, det medgiver jeg gerne. Og det er også derfor, vi i dag skal snakke om den permanente badeanstalt. Den permanente søbadeanstalt, den bliver anlagt i 1933, men historien om, hvorfor den kommer til, starter lidt tidligere. Så jeg vil starte med at gå tilbage til 1800-tallet. Det at bade i offentlige badeanstalter eller søbadeanstalter var på ingen måde noget nyt. Aarhus har haft badeanstalter tilbage til middelalderen. De forsvinder igen efter middelalderen, fordi de både bliver set som sundhedsfare, og de bliver anklaget for at være steder, der ledte til druk og til hor. Så de forsvinder under reformationen. De genopstår efter, at sundhed igen begynder at blive mere vigtig i oplysningstiden sammen med renhed. Aarhus i 1800-tallet er på det tidspunkt begyndt at indlægge vandrør i hjemmene og får i 1872 sit første kommunale vandværk. Det er dog til at starte med kun renset åvand, men i 1902 der får man grundvandsboring, og man får grundvand i hanerne. Men det at bade og tage et bade, det er stadig en temmelig omstændig affære i den her periode, og vand det er primært noget, man bruger til madlavning. Vaskning, det er som regel, at man vasker sig med en klud eller svamp med vand, man har i en balje eller lignende. Børn bliver ofte vasket en gang om ugen eller hver 14. dag i et stort kar, som man så stiller afsted i hjemmet eller udenfor og fylder med opvarmt vand, hvor man så har hele børneflokken inden for at blive vasket i det samme kar vand. Den form for vaskning er meget normal for mange danskere helt op til 1940'erne, og derfor er offentlige og private badeanstalter vigtige for, at folk har mulighed for at kunne vaske sig. Da det simpelthen ikke er noget, der er mulighed for normalt i hjem. Og det er særlig vigtigt i Aarhus, fordi Aarhus er en by, der vokser på det her tidspunkt, så det bliver mere trængt i kår, så folk har mindre plads. Så derfor bliver badeanstalter også et frirum. Aarhus har haft søbadeanstalter som den permanente før, bortset fra, at de var ikke permanente. Det er badeanstalter, der bliver sat op om sommeren, og så pillet ned igen om vinteren. Og de flytter ofte rundt, alt efter, hvor man kan finde plads til dem, og hvor man kan finde rent vand. De her tidlige badeanstalter, de er for det meste kønsopdelte. En af undtagelserne i Aarhus, det er Troville badeanstalten fra 1910 ved stranden ved Ørnereden, hvor der er sammenblanding af kønnene, hvilket var et stort debat i byrådet dengang. Det kommer det også til at være ved den permanente. Men som sagt, badeanstalterne de er nødvendige. Byen vokser, og havnetrafikken og udledning i åen og havnen forurener og gør det besværligt at have badeanstalter i nærheden af byen, for ikke næsten at sige umuligt. Det leder til, at man i 1932, den 7. januar, i byrådet påbegynder forhandlinger om en permanent søbadeanstalt
som man placerer ude ved Risskov, ude ved en pavillon, som er en kro i dag, så vidt jeg husker. Og det går meget hurtigt, fordi allerede den 31. marts 1932, så samme år, der godkender byrådet tegninger og planer for den permanente søbadeanstalt. Og den står klar, lige over et år senere, den 27. maj 1933, hvor den bliver indviet. Og det er uden kønsopdelt badning. Der er dog mulighed for kønsopdelt badning. Der er indrettet 2 mindre kønsopdelte og aflukkede strandarealer for dem, der har lyst til det. Men det store hovedareal ved anstalten er for alle. Der er stadigvæk i dag afskærmet kønsopdelte afsnit med egen badebruger, og det er også her, der i dag for eksempel er nøgenbadning. Nøgenbadning er også noget, der finder sted på det tidspunkt i et vis omfang, ikke bredt, i hvert fald heller ikke, når der er blanding af kønnene, men det at bade nøgen er meget almindelig. Udformningen på den permanente er en sådan serie af hestesko, der er sat på hestesko. Det er hentet fra lignende badeanstalter, man havde set i Berlin. Den permanente, den bliver som sagt anlagt et godt stykke fra centrum, cirka 2,5 km fra Domkirken, ude omkring Risskov. Men det betyder desværre ikke, at man helt slipper for problemerne med forurening, som man havde set inde omkring åen og ved havnen. Helt op til 1983, der kunne man støde på fækalier, og indtil 1986 E. coli-bakterier i vandet grundet spildevandsudledninger. Dårlig vand eller beskidt vand, det er stadigvæk noget, man godt til kan finde i dag. Det har været tilfældet et par gange ved kraftig regn, der har overbebyrdet renseanlæggene og dårlig vandkvalitet ved strandene, men på ingen måde på samme niveau, som man havde set tilbage før 80'erne. Og det er generelt godt vand, der er der. En af de andre kendetegn ved den permanente, det er vinterbadeklubben, Vikingklubben Jomsborg, som er oprettet samme år som den permanente, og derfor har eksisteret siden 1933. De er vinterbadeklub, de bader nøgen og går i sauna, som de har ved den permanente, som tilhører dem, inklusiv 2 af vingerne. Dog så i forbindelse med renoveringen af den, så overdrog de her i 2024 Nordvingen eller Nordbadet til offentligheden, så alle fremover vil kunne benytte den permanente hele året rundt. Hidtil har det kun været Vikingklubben Jomsborg, der har kunne benytte den om vinteren, og der man skulle være medlem i klubben. Den permanente, den fortsætter fra 33 og ser nogenlunde ud, som den gjorde der hele vejen igennem, bortset fra, at den i 1965 bliver hærget af en storm, og dele af den permanente bliver ødelagt og bliver ikke genopført umiddelbart lige igen. Og i 1989, der påsættes der en brand, og dameafdelingen bliver brændt ned. Men den bliver så til gengæld genopbygget nogenlunde med det samme igen. Men der er en del snak om, efter årtusindskiftet, om behovet for at renovere eller genforny den permanente, og det leder til, at man i 2019, der lukker man den permanente i sommerhalvåret for renovering, og der bliver sat nye stolper og træbeklædning og nyt klubhus og sauna til Jomsborg, og den bliver så åbnet året efter. Men de her snakke, de er lidt til, at man egentlig er begyndt at snakke om, at man faktisk gerne vil have den permanente ført tilbage til sådan, som den så ud, før stormen i 65, leder til, at man får samlet en masse fondsmidler. Jomsborg, de lægger en masse af deres penge i projektet. Så i 2023, der lukkes den permanente endnu en gang ned. Men denne gang, der gør man det, fordi at man vil udvide den og genopbygge den, så den får sit visuelle udtryk tilbage fra før stormen i 65, men stadig med moderne faciliteter. Det skulle have stået færdigt i sådan efteråret, vinter 23, så vidt jeg husker. Men det bliver forsinket af det dårlige vejr, der ødelægger noget af det. Men her, 2024, lige om lidt, måske for lidt tid siden, alt efter, når man lytter til det her, hvornår vi får det her sendt på gaden. Jamen, det er lige nu. Den 24. maj her, ja, det er på fredag, kan jeg sige for mig, der bliver den permanente genåbnet efter de her omfattende renoveringer, så anstalten vender tilbage til sit oprindelige udseende fra før stormen i 65, og som sagt, Nordbadet gives fra Vikingklubben Jomsborg til offentligheden. Men ja, altså det er umiddelbart den permanentes historie indtil videre. Den fortsætter med at være enormt populær. Ja, forståeligt nok jo. Ja, er det noget, du har besøgt? Altså, jeg har kun været der en gang, og det var om sommeren, og det er sindssygt lækkert derude. Stranden derude, og selveste hele anstalten. Altså, det er bare virkelig lækkert. Ja, altså det er ikke så, jeg har besøgt, i hvert fald ikke om sommeren. Jeg har gået forbi derude, og det ser rigtig hyggeligt og lækkert ud derude. Det er en hyggelig del af Risskov, den vej ud. Helt klart.
Så det er afgjort. Altså det er værd at besøge, særligt hvis man godt kan lide at komme på stranden. Men nu snakker jeg en lille smule kort om det her med kønsopdelt badning og sådan noget. Og hvis, det er ikke noget spørgsmål eller noget, men hvis det er noget, lytterne gerne vil vide noget mere om, så kan jeg anbefale, at man tager ind og besøger Museet Køn, fordi de har udstilling omkring den debat, der foregår i byrådet i 1933. Og det er generelt bare et rigtig godt museum. Så det er afgjort værd at besøge. De har åbent de fleste dage, undtagen mandag. Og alt efter, at man er voksen under 30 eller pensionist, så koster det sådan lige over 100 kroner. Det er ikke dårligt, og de har også en hyggelig café. Så det er, hvad jeg gerne ville dele omkring den permanente og dens historie. Har du nogle spørgsmål? Nej, egentlig ikke umiddelbart. Jeg synes, du kommer godt omkring det hele. Nå, super. Så tror jeg egentlig bare, der er at runde af. Ja, og tak fordi I lyttede med. Håber I nåede afsnittet. Del gerne med jeres venner, familie og folk I møder på stranden, eller del den med jeres lokale hjemmeismand. I kan finde os på Instagram, Facebook, YouTube, Spotify under navnet Aarhus fra A til AA.